Og jeg er den super lækre, total hotte superhelt. Den lille blæ. Det er mig. Lilla blæ. Jeg synes, I lyder bedst. Jeg tager blæ, lilla. Nå. Men jeg skal til. Og jeg er sådan en, som der går og redder alle mulige super lækre, flotte, hotte damer her i byen, ikke også? Og stikker hot. Ja. Og nu vil jeg demonstrere mit trick, som der virker hver gang. Og så ruller man tilbage. Hvad er det? Jeg kan høre en kvinde i ned. Ja, jeg kommer hjem til aftensmad. Et tog er på vej. Nej, det må jeg. Pas på toget! Hun falder ud af skrækken. Men først må man lave sit super lækre stunt. Altså. Jeg rammer nu! Tak. En af de smukkeste damer, jeg har reddet. Ekstra scener. Sig det. Ekstra scener. Godt. Start. En kvinde i ned! Jeg kan høre en kvinde i ned. Ja. Jeg er fuldt parat. Er du okay dernede? Okay, jeg tror, hvis damen døde, vi bliver nødt til at få en ny lækre sild. Ja, det er fint med mig. Du er alligevel ikke så god til at kysse. Okay. Anden forkerte scene. Anden forkerte scene. Start. En kvinde i ned! Jeg kommer hjem. Jeg kommer! Pas på toget. Altså, hvad laver du? Du skal jo falde. Okay. Nej, men det var dig, jeg siger. Jeg hader også dig! Det her kan blive nogle ekstremt voldelige scener, vi må hellere.